Det er modul 4 om bølger og lyd. Og vi skal besvare, hvordan opstår stående bølger på en streng, hvilken sammenhæng er der på snorens længde og bølgelængden, hvordan kan eksperimenter sammenlignes med svingninger på en guitarstreng, et eksperiment vi lavede i fysik, og hvordan kan man ændre på guitarens resonansfrekvens, og igen, hvordan gjorde vi det i det eksperiment, vi havde inde på skolen. En stående bølge på en guitar opstår, når en fremadskridende bølge går ind og interfererer med en reflekterende. Så hvis den er bundet fast i den ene ende, så vil bølgen, der bliver sendt ud af snoren, den vil blive reflekteret, når den når knudepunktet i enden. Og den har så derfor svingningsknuder i begge ender, når snoren er bundet fast i begge ender og kan lave en stående bølge. Sammenhængen på snorens længde og bølgelængden, den hænger meget sammen, da bølgelængden på grundtonen af en streng vil være, at grundtonens bølgelængde er lige så lang som snoren, da der kun står én bølge på, når vi har grundtonen, og hvor vi så kan se, at hvis strengen er 1 meter, så vil grundtonen være 1 meter, hvorimod hvis vi tager anden partialtone, bliver længden halveret, så der vil længden lige pludselig være 0,5 meter i stedet for. Og sammenhængen, hvis man så gør snoren længere eller kortere, så vil grundtonens bølgelængde også blive tilsvarende kortere. Hvordan kan man eksperimentere? Kan eksperimentet, vi lavede, sammenlignes med svingninger på en guitarstreng? Eksperimentet, vi lavede, det var, at vi havde en tonegenerator og en snor, som var bundet fast med en trisse. Og vi kunne så se, at vi kunne finde grundtonen på den, og vi kunne finde et vis antal partialtoner, indtil at svingningen buen på snoren var så lille, at vi ikke kunne se det længere. Og det vi kunne se på det og en guitarstreng, det var, at jo tungere et lod vi havde i enden af snoren, altså det vil svare til, at man spænder stemmeskruen på en guitar, jo højere blev resonansfrekvensen på alle partialtoner. Hvordan kan man ændre på guitarens resonansfrekvens? Og hvordan gør vi i eksperimentet? Resonansfrekvensen kan ændres ved, at man gør snoren eller loddet, man hænger i, altså stemmeskruen, hvis man spænder snoren, hvis der er højere spænding på, så kan man ændre resonansfrekvensen. Jo mindre masse du har per længde per snor i snoren eller per strengen, jo lavere vil den resonansfrekvens blive. Resonansfrekvensen er der, hvor man ser en bug, altså en svingningsbug på strengen, og så hvis vi tager grundtonen, så vil der kun være én svingningsbug på, og der har vi så den laveste resonansfrekvens. Og hvis vi kan finde anden partialtone, så hænger det sammen med, at vi skal gange grundtonens resonansfrekvens med 2. Hvis vi skal finde tredje partialtone, så ganger vi grundtonens resonansfrekvens med 3. Det vi så gjorde, det var, at hvis vi havde en lod på 50 gram, havde i den ene ende af snoren, så var resonansfrekvensen lavere, end hvis vi tog et lod med for eksempel 100 eller 150 gram. Samtidig så blev resonansfrekvensen også højere, jo længere snoren var, eller jo tykkere snoren var, fordi så var der også kommet mere masse per længde. Og så har vi også, hvorfor danner en streng partialtone. Det er, når vi ser, at den reflekterende bue kommer tilbage fra svingningsknuden i enden af buen, af strengen, så vil de interferere, og det er ikke altid, de rammer lige på, og dermed så kan vi se, at vi nogle gange får flere svingningsbue på en streng end kun en, hvor vi altså har grundtonen, men hvor der kan være op til rigtig mange svingningsbue, og der kan vi så se, hvor mange partialtoner vi har. Det var det for i dag.